ud og lave noget sindssygt med nogle vilde nørder. Woo! Verden må bare ikke blive for kedelig. YOLO! Det her, det er mine badebukser. Dem skal jeg på lige om lidt, fordi jeg skal nemlig i svømmehallen. Og derinde, der skal jeg møde Samuel. Samuel, han er kun 13 år gammel, og alligevel, så er han aller bedst i Danmark. Danmarks bedste udspringer. Og der er højt til loftet, så jeg håber selvfølgelig ikke, vi skal springe så højt derop fra. Men herregud, hvor svært kan det være? Boom! Så er man jo nede. Et sekund. Samuel! Samuel. Hej. Godt at se dig. Ja, tak lige måde. Målet er i dag, at vi skal have dig op på 10'erne op. Vi starter ikke derop. Nej, vi starter her på 3'eren. Nu laver jeg en baglæns saltomortale, hvor jeg mest bare venter, og så sætter jeg af til sidst. Hvad skal jeg så? Du tager den bare på benene. Oi. Hold så. Jesus Christ, altså det her. Nu er vi på 5'eren. Ja, og... Ej, jeg synes, det er sindssygt så langt ned der. Ja. Du har det slet ikke sådan. Jamen, er du helt blind for det? Du går bare ud og gør det. Er du ligeglad? Nej, jeg har gjort det så mange gange. Jeg synes ikke rigtigt, der er nogen forskel på 3'eren og 5'eren. Jeg laver en halvanden forlæns hop på bordet, men du bliver jo bare ved med. Ja. Jeg er sindssyg. Okay. Halvanden forlæns. Ja. På hovedet? Ja. Det her, det er altså fuldstændig grænseoverskridende. Kom nu, hold ikke snart! Jo. Shit, vi er højt op her. Er du sikker på, at det kun er 7,5? Ja, du skal bare tænke på, at det er bare 5'eren og så 2,5 meter mere. Ja, det er så det. Jeg laver et medfald, hvor jeg sidder på numsen og ruller i. Ja. Og jeg tror bare, du hopper i. Nøj! Hvor er det noget lort, det her? Hvad fanden gør jeg her, Samuel? Mand, jeg dirrer helt i benene. Hvem begynder I nu for? Kom nu, selv til slag. Du får en tier. Ja. Det er helt galt. Det er jo som at give slip på livet. Hvad bygger man det lort for? Jeg gør det ikke. Altså, jeg ved ikke hvorfor. Fanden, jeg ikke kan. Jeg har brugt alle mine kræfter på at stå her og spænde. Jamen, det er jeg jo ikke. Jeg synes, det var nice, at du gjorde det. Du klarede 7,5 rigtig flot. Ja, men nu mangler vi bare lige den øverste 10-meteren. Oi. Shit, det er forskel. Du skal bare være iskold, og så bare få hjernen fra, og så bare gøre det. Jeg laver lige min børnesensor, og så... Altså, jeg vil ønske på en måde, det er, at man kunne være så sindssygt cool, som du er der. Det er jo knæk uden dødsfark, det der. Altså, det er det jo. Men altså, jeg vil sige, lige præcis i dag her, der er... Jeg sætter grænsen. 7,5, det er min grænse her. Og så synes jeg altså også... Samuel, det virker meget skævt. Jeg tror ikke, man skal springe for det her. Altså, i princippet burde du få fat på nogen, og så lukke det. Det er mere det, tænker jeg. Det var skævt, og det er bare mere ligesom... Jeg kan ikke, altså... Hvis der er nogen, der lige gider have tid på lige at kigge på det der tårn, for det burde fikses. I kan blive anmeldt for det der. Faktisk så burde I lukke det. Det er derfor. Man må ikke springe på noget, der burde blive lukket. Du skal ikke springe på det mere. Ses. Respekt. Du skal ikke tage 10'eren. Det er stykker. Gjorde det. God livet. Det er sgu fedest. Hele vejen. Live your life to the max. Medium. Næsten max. Max! Woo!